Tillykke med fødselsdagen, Zulu. 15 år, hva? Det er fantastisk. Ja, tillykke. Tillykke. Ja, så var ud og købe en masse brudt, jo. Nej, man skal være 18, før man må købe det. Nej, det er 16 i forretninger. Ja, men ude i byen skal man være 18. Det er lige meget. Så bare lyv med jeres alder. Det er vores bedste råd, ja. Eller hvad? Ja, det synes jeg.